Definitionen på hvad en lineær funktion er, at forskriften er på formen y lige med ax plus b, hvor a og b er tal. Grafen er en ret linje. B'et er skæring i y-aksen. Og hvis jeg sætter 0 på x' plads, så står y lige med a gange 0 plus b, og a gange 0 giver 0. 0 plus b giver b. Så b skal i y-aksen. A viser sig med hældningen. Så starter jeg tilbage et sted på grafen og går 1 ud. Så det stykke, jeg skal gå op for at ramme grafen af, hvis funktionen er aftagende, så skal jeg gå 1 ud og noget nedad og ramme af. Så er jeg negativ. A kan også være 0. Det er simpelthen bare y3. Godt. Hvis man bare kender to punkter på grafen, så kan man bare spænde en form for a. Ja. Og formen ser sådan her ud. Det er altså en lineær funktion, hvor jeg kender to punkter på grafen. Jeg kalder lige punkterne for x, y med etterne på, og x, y med x2. Hvis de ligger på grafen, så kan man faktisk finde a ved at trække de to y-værdier fra hinanden og dividere med forskellen mellem x-værdierne. Det vil jeg gerne bevise. Da det her punkt ligger på grafen, så er det jo kommet frem ved, at man bruger forskriften. Så jeg ved, at hvis jeg sætter x1 ind, eller x2 ind her, og regner det her ud, så ved jeg, at jeg får y2. Tilsvarende punkt nummer 1. Hvis jeg sætter x1 ind her, a, x1 plus b, og regner det ud, så ved jeg, at jeg får y1. Så vil jeg gerne samle de to ligninger til én ligning. Det gør jeg ved at trække ligningerne fra hinanden. Det betyder egentlig, at jeg starter med den her op og trækker y1 fra på begge sider. Så skal jeg egentlig også trække y1 fra herover, men da jeg ved, at y1 er det samme som det her, så trækker jeg bare det her fra. Der kommer flere ned, så jeg er nødt til lige at sætte det i parentes. Jeg kan ophæve minus parentesen med det samme. Det gør jeg ved at skifte foretegn på hvert led. Det første led er plus, så det skal være minus. Det andet led var plus, så det skal være minus. Så kan jeg se, at plus b og minus b går ud med hinanden, ligger bare 0. Nu vil jeg sætte a uden for parentes herovre på højre side. Hvor mange a er her i alt? Jeg har x2 a der, og jeg trækker x1 a fra. Så nu er der x2 minus x1 a tilbage. Jeg vil jo gerne bevise en form for a, så jeg skal lige isolere a. Der står a gange eller et tal, der kommer ud med at regne parentesen ud. Men det dividerer jeg bare med på begge sider. Og så får jeg det med minus. Jeg skal lige være sikker på, at man ikke dividerer med 0. Men så siger jeg, at det her skal være to forskellige punkter på grafen. Det må ikke være det samme punkt, jeg har to gange. Så jeg kan sige, at det er forskelligt. Ja. Okay.